Og det gjorde jo, at I kunne tage til VM. Der har vi jo været 2 gange før. For 10 år siden, der fik vi en 4. plads. For 10 år siden fik vi en 3. plads. Og for 4 år siden fik vi en 4. plads. Så derfor var det jo godt, at I kunne sætte os på kortet igen med en 2. plads. Og jeg vil sige, jeg er jo selv gammel idrætsudøver, man kan nok ikke se det mere. Men I har jo vundet en 2. plads. I har jo ikke tabt den finale. I har vundet en 2. plads, sådan som jeg forstår det. Jeg har fulgt jer. Jeg er en af dem, der stalker på Facebook. Jeg skriver aldrig noget selv. Jeg ser bare, hvad de andre laver. Og der har jo virkelig været mulighed for at se rigtig meget om, hvad I har præsteret. Super interviews, super klip, og det er bare så dejligt. Jeg bliver helt stolt, når man så ved, at der står Randers Realskole, der står Randers Elitesports College, og I er fantastiske repræsentanter for os. Så det synes jeg, vi skal fejre. Og det ved jeg, at det skal gøres på mange måder i dag.